Jeg er faktisk i gang med at grave georginer op i dag, og jeg vil lige vise jer noget, vi har snakket om før. Det er det her med at nippe en georgine, når den spirer om foråret. Hernede har der været en knold, og den har så skudt den her flotte stængel op. Og så har jeg så nippet den, faktisk lige præcis her efter 1, 2, 3, 4 bladsæt på den her plante. Der har jeg nippet den her, og det har så resulteret i, at jeg har fået de her 1, 2, 4, 6, 8 super flotte stilke op, hvor igen jeg så har nippet toppen af herop, hvor alle knopperne så er kommet. Så denne her georgine har givet 8 hovedstilke i stedet for kun 1. Og som eksempel på en, der ikke er blevet nippet, kan I se den her, der har knolden siddet her. Og den har bare skudt den her lange stilk op. Og så på et tidspunkt har jeg så taget stilken her. Og der er den så begyndt at sætte de her nye grene. Men i stedet for at få sådan en her, så kan I simpelthen få sådan en bandit her. Så der er absolut en god grund til at nippe din georgine efter 4. bladsæt eller 5. om foråret. Så den her ville have været 1, 2, 3, 4. Den ville have været nippet her eller her. Og så ville den så komme med de sidegrene her. Så det er en super god idé at få nippet til foråret. Men jeg skal nok minde jer om det, når vi når til den tid igen.